Hej alle sammen. I dag vil vi lave sådan et kapløb mod den berygtede Louis. Og det er min hund! Jeg faldt på grund af, at han løb så hurtigt. Og det er min woofer. Hej, Jeg vinder. deltager er Ida. Tina skal begynde. Jeg tror godt, vi er klar over, hvem der vandt. Okay, så nu står det 1-0 til menneskerne. Nej, til Louis. Louis, han fører, fordi han er så hurtig en hund, og Ida, hun tabte. Nu er det Joses tur. Kan vi så se, om hun kan gøre det umulige? 3, 2, 1, nu! Det var vist en sikker sejr. Det var sikkert, hvem det var, der fører, og hvem der kommer til at vinde, men vi tager den sidste alligevel afgørende. 2, 1, nu! Nej. Og der er ingen tvivl om, hvem der vandt der.